Vi er til baby jazz. Det, der er vigtigt her, det er ikke, at det nødvendigvis lige præcis er jazz. Det vigtige er, at det er akustisk, at der er nogle klange, der giver dem en oplevelse. At de er i et rum, hvor det bliver fyldt med musik, og hvor de bliver trukket ind i det. Det, der er pointen i det, det er, at det er levende og det er nærværende. Stort improvisationselement, og det synes jeg jo sådan set, altså det er det vigtigste med musik egentlig, at det er bevægeligt, ikke? Hvor Åabe og sådan noget, det ligger jo helt fast, og det er sådan måske mere pop-afdelingen for børnene, ikke? Det jeg godt kan lide, at man kan skelne instrumenter, at man kan skelne lydene, så man lægger mærke til mere. Hvis der kommer sådan en stor grød af lyde, så bliver man jo måske uopmærksom eller forvirret, eller det bliver for meget. Jeg tror, vi har fået en god oplevelse ud af det. Jeg tror, han har syntes, det var skægt.